Så skal jeg lige løbe på jordens stærkeste bakke. Samme bakke som sidst. Bare nedad den her gang. God tur ud. Så vil jeg godt lige over broen. Se, jeg løber på fuldstændig oversvømmet. Så har smørt dem op. Så er det altså bare tid til at, så er det altså bare tid til at fyre. Kan jeg godt løbe herfra. Sådan ser den her rundt. Så er jeg også lige kommet til min tætte spor. Jeg er løbet på min 8. kilometer nu. Jeg er løbet på tur. Det er faktisk stabil nok vejr. Så er vi ude igen. Og vi har fået specialgæst med i dag. Ja. Nemlig... Hey. Laura, hvordan tør den der? Nikolaj. Men det er lige begyndt at sne, og solen skinner lidt, så det er dejligt. God tur!